Dennis Julesgaard, det bliver en 2-0 sejr i Odder, imod Odder IGF, og du står for kampens første mål. Det er et hovedstød. Jeg kan ikke huske, når du senest har scoret på hovedstød. Kan du selv det? Nej, det er ved at være noget tid siden. Jeg tror, det var mod Sydvest engang, hvor Andres lagde den ind til mig. Men jeg synes også selv, jeg er okay på låget, så det kan være, at jeg skal til at lidt mere ind, i stedet for at sparke dem selv. Og det bliver 2-0 hernede. Hvad er det, du synes, vi gør, der bliver udslagsgivende for, at vi kan hente 3 point herovre? Jeg synes, at først og fremmest er vi måske lidt skarpere, end de er på den sidste tredje. De har også deres chancer. Første halvleg synes jeg ikke, vi er der helt, og generelt var det jo ikke en kamp, der er værd at skrive det vilde om. Men vi, som om vi ikke rigtig kommer helt ud, og vi ser lidt tynde ud, både på midt, men også på siderne. Og de kommer til en del indlæg og til et par store chancer, men vi forklider det og får scoret på en dødbold, og så er vi foran, og så ved vi også, at så giver vi heller ikke så meget væk. Og anden halvleg får vi snakket om tingene, eller i pausen får vi snakket om tingene, og anden halvleg, der synes jeg i perioder, vi gør det ok på bolden. Det skal stadig blive bedre, men der forsøger vi at få taget tempo lidt ud, og få også skabt de chancer, vi skal have i sådan en kamp. Vi kunne godt have scoret 1 eller 2 mere, men det var en dejlig sejr, og nu er vi med, hvor det er sjovt, og jeg synes, vi er ved at få lavet en god stamme og en god organisation, og det var vigtigt at tage med. Ja, en god stamme og en god organisation. Du har selv spillet en stribekamp på den centrale midtbane med Marcos Ugarte. Kan du sætte nogle ord på det samarbejde, I har inde på den centrale midtbane? Jamen, han er jo en spiller, der gerne vil spille fodbold. Det var lidt svært på det herude i dag, men han arbejder også rigtig fint på tingene, og det skal stadig blive bedre, synes jeg. Vi har lidt en tendens nogle gange at løbe i den samme side, men jeg synes, det var fint i dag, og jeg synes også i anden halvleg, at vi begynder at spille lidt sammen, og det var egentlig fornuftigt. Så jeg synes, det bliver bedre og bedre, og han er en dejlig mand at have ved siden af, så han løber meget, men han er selvfølgelig ikke helt op på de der 13-14 km som mig selv, men han er på vej. Og det er 5. kamp i træk, hvor vi kan gå fra banen uden et nederlag i bagagen. Nu har vi Vejgaard på hjemme næste søndag. Hvordan skal vi sørge for, at den bliver udbygget til 6? Jamen, vi skal ikke tro, at vi er noget som helst, fordi det har vi ikke spillet til, synes jeg, men vi har fået pointene. Og vi skal ud og være ydmyge og arbejde stenhårdt, alle 11 styks, inklusive dem, der kommer ind, som også gør det rigtig fint i dag, synes jeg. Og så ved vi skal nok skabe vores chancer, om det så er det på en dødbold eller hvad det er, så skaber vi vores chancer, og så længe vi kan stå godt og holde nullet, og Mads, han råber 90 minutter i løbet af en kamp, og 90% er måske lort, men det er godt nok en gang imellem, at der er en, der råber på holdet. Så han skal blive ved med at råbe, måske ikke så meget, og så skal vi andre blive ved med at arbejde lige så hårdt, og så ture og blive bedre til det her med bolden. Der var en fin periode i dag med bolden, men der skal vi blive stærkere. Tak for det. Tillykke. Tak.